Ja, nummer 437 springer i mål. Ser glad ud, det gør hun. Kom så, 37. – 438 er tilbage. Han har nummeret i hånden. Han var lige ved op, men han tog nok en god tur. 441 og 448 har vi der. 433. Så har vi en skældskørfod bagved, der har glemt sig derom. Nummer 403. Solvej, nummer 435, velkendt her på Svanetorv, hvor hun har startet før de her store løb. Sådan. Og hun giver den gas her. Det er sidste vej. Nummer 428 med fuld gas på. Så. Nummer 409 og nummer 410. Yes. Velkommen tilbage. Og så har vi en orange løber og så har vi en af juniorholdet, nummer 13 tilbage på 5 km. Sådan. Og nummer 11 kommer også tilbage. Det var flot. Og så ser vi nummer 449, der kommer ind i målområdet. Finalen tempo efterfulgt af en rød skøjteløber. Og en, der har taget overtrækstøj på. Jeg synes, det ligner Lotte Brugs, der kommer forrest. Der er 451, og det er til at vente folk efter 10 kilometer. Alle andre, de jo ligger klispring om bagved. Sådan. Og 447 er der. Fuldt knap på, Bjarne. Yes. Og nu kommer folketingsmedlem Troels Christensen. Kom så, Troels. Nummer 400. Flot gået. Altid. Jane, hun står her bag mig. Din mor, hun går og leder efter dig. Hun står derovre ved William Jensen. Jeg skulle endelig hilse dig, hvis jeg så dig. Ja, hun har været hen og stemt lidt i morgen. Enten er der noget, der går galt. Jeg synes, så er super, at jeg ser nogen, der løber modsat vej. Tre, der tager en tur mere i modsat vej. Det er helt vildt. Også så, der er nok at se på, at hun er også tilbage. Altså, efter i dag, næste tørn, det er naturmarathon, som jo starter med eftermarathon. Her i målområdet kan vi konstatere, at der kommer 155 løber tilbage på den 3 distance, der er tilbagelagt. Og det betyder ret beset, at Ilsen kommer der. Hun har nummer 408 og nummer 156 tilbage i målområdet. Det er helt ikke Peter Rør. Det er Lars Røg. Jamen, det er rigtigt. Og der kommer Kate. Ja, Kate. Og Jetta. Simpelthen fantastisk. Kate, din mor ved efter. Velkommen tilbage til mig. Og det var de rigtige værtsfolk. De lukker ned. Det må vi sige, de lukker også ned her på i dag. Løbet er overstået. Hvis der kommer flere, jamen så kan vi selvfølgelig gøre det mål. Men det var det.